right to plate. Ladies and gentlemen, on my right, Denmark, represented by Matthew Miller. And on my left, Serbia, represented by Aleksandar Jovičić. Denmark, you serve. Love all. Play. Service over.
Serve is over. 10-4. Serve is over. 12-8. Eleven.
12-16.
Life Club. Service over. 1-6. Service for court, too high. Service over. 7-2. Saver til ham, den du skal være opmærksom på, det er når han går op og spiller den korte. Det er den, altså den han er sværest på, når han spiller over der, det skal jeg ikke være så bekymret for. Og der er masser af muligheder, når du kommer højt på den, du kan både holde igen, og du kan spille over. Vigtigt nu ved lige de første 4-5-6 dueller her, lige har det samme niveau, som du har haft dem. Du spiller med tålmodigheden og variationen, ikke? Så får han svært ved det herovre. 20 seconds. Seven, four, play. Start here, Müller.
5. Denmark 21-13, 21-6.